til Østersen, kan du? Knalle, hvad er det, vi har været vidne til her? Det har været et stykke Danmarks historie. Hvad har du fanget? Ikke hvad, men også hvor meget har jeg fanget. Bevis det. Og jeg vil gerne sige jade. Hvad har du jagtet? Østers Må forsvarer vi se? sig. Må vi se? Der er Østers i rum, men nu tager jeg lige en op. Du skal lige holde dig lidt væk. Der er sådan en Østers her, som vi har fanget. I solen. Jeg kan ikke se det. I solen. Kan du se det? Det er helt vildt. Jeg lægger ned igen nu, forsigtigt. Pas på, at den ikke springer op efter dig. Sådan. Vupti. Der er mange. Der er for 400 kroner. Det er ikke mange der. Ja. Det er ikke så ringe der. Det hygger mig sådan ved at se dem, du lægger på nettet, ikke? Og jeg sidder og klukker. Det er så godt. Det er rigtig dejligt. Jamen, det er det, der er meningen med det, ja, Kvæg. jamen, det var rigtig godt, at du lavede det. Det er sådan noget bedsteforældre synes er sjovt.